Helsingør blev søndag aften som et af de første steder i landet ramt af lastvognsblokaden. Her var der tale om tre lastbiler, som søndag kl. 21.20 kørte ned og blokerede rundkørsel og indkørsel til færgelejet ved Sønder Strandvej i Helsingør. Lastbilerne skabte mindre trafikale problemer på stedet, indtil at politiet omkring kl. 22.10 gav dem et påbud om at fjerne lastbilerne. Det påbud efterkom chaufførerne her, og lastbilerne fjernede, hvorefter trafikken var normal. At det lykkedes Nordsjællands Politi at sætte en stopper for demoen nede ved færgerne i Helsingør, betød dog ikke, at de andre lastvognschauffører gav op. Mandag morgen kl. 07.24 kørte tre lastbiler side om side af Hillerød Motorvejen med banner og blink. De blev bragt til standsning af politiet og fik også et påbud om at ophøre med deres demonstration. Det samme skete lidt senere inden omkring Værløse og igen Hillerød Motortrafikvejen, det gik ud over. Her var der to chauffører, der lå og kørte side om side og derved bremsede trafikken. De fik også et påbud om at ophøre, hvilket de også efterkom. Kl. 10.45 var der en 3-4 lastbiler, som blokerede rundkørslen på Hornbækvej i Espargærde. Her kørte en patrulje også til stedet, og kl. 10.55 kunne de se, at 8 lastbiler lå og kørte rundt i rundkørslen, som fortsætter af Kongevejen i nordgående retning. Udover at lastvognschaufførerne har demonstreret, har fiskerne som endt også været i gang. Kl. 11.04 fik politiet anmeldelser om, at 6-7 fiskegutter lå og blokerede havnen, så færgerne ikke kunne komme ind. Her fik politiet, om end med en lille bitte smule besvær, fat i de forskellige personer på fiskegutterne og fik dem til at forlade området. Det forlyder dog ifølge TV Nordkystens kilder, at man godt kan forvente her mandag og onsdag, mandag, tirsdag og onsdag, at der vil ske forskellige aktioner rundt om i hele Nordsjælland og for den sags skyld rundt i hele Danmark som en protest mod de her vejskatter, der skal indføres på lastbiler. Torsdag eftermiddag måtte et lille privatfly nødlande på en mark uden for Helsinge ved det, der hedder Nellerød. TV Nordkysten kom tilfældigvis forbi nogle minutter efter, og lad os bare sige det, det ærgerede piloten rimelig meget, at vi var der med kamera. Men vi filmede nu alligevel det specielle syn af det flotte fly midt på marken. Senere på aftenen omkring kl. 19, der var flyet dog ikke længere på stedet, så der har formentlig kun været tale om en lille fejl på flyet, så det har været i stand til at fortsætte ved egen kraft nogle få timer senere. Det er langt og længe ved at blive sommer, sol og dejligt vejr. Men sommer, sol og dejligt vejr betyder også, at der hver eneste år er dyr og mennesker, som bliver efterladt i en bil, bare lige et lille øjeblik. Men det her lille øjeblik bliver måske pludselig lidt længere, end man egentlig havde beregnet, fordi man møder lige en, man falder i snak med. Og så kan det godt blive rigtig, rigtig farligt. Vi har derfor været forbi Helsingør Kommunes beredskab for at høre, hvad kan man egentlig gøre, og hvad må man egentlig gøre, hvis man opdager et barn eller en hund, der er i fare inde i en kogende varm bil. Jesper, jeg har jo taget dig med en lille tur her udenfor, og det er jo for, at nu er det jo godt i gang med at blive sommer. Ja. Og er det sommer, så bliver det varmt. Ja. Og der har vi jo det der, der sker hver eneste år. Der er folk, de kommer til at efterlade deres hund eller deres barn i bilen, og de skal jo bare lige noget i 5 minutter, og bilen står ved skygge. Ja. Men så flytter solen sig jo, som den jo gør, heldigvis. Og så pludselig, så koger bilen altså af varme. Ja. Men hvis man nu kommer forbi en bil og ser, at der sidder en hund eller et barn inde i bilen, altså, hvad skal man gøre, og hvad må man egentlig gøre?
For første så synes jeg, det er super godt, hvis man som borger ser noget, der ikke er rigtigt, man reagerer på det. Når man kommer, så kan man jo ikke se, om bilen er holdt der i 1 minut eller 30 minutter. Kan du følge mig det? Så det er lidt svært, hvad skal man gøre? Men så må man jo kigge ind og se, det barn eller den hund, der sidder derinde, hvordan er de? Hvis man er i tvivl, så tager man sin telefon og ringer man 114 og får fat i politiets servicecentral. Og så må man tale med dem og høre, at man holder her. Det kan være, hvis man oplyser indregistreringsnummer, altså nummerpladen til politiet, at de kan finde telefonnummer og ringe til ejeren, som siger, åh, jeg kommer med det samme. Det kan godt være, at han holdt der 2 minutter, men det er jo ikke sikkert, at man kan læse det ud af den situation, man står i som borger. Så ring 114, tag med politiet. Hvis politiet giver dig lov, så kan man gøre noget andet. Det kan være, at man tager en sten og smadrer en rude. Fordi hvis man kommer frem og ser, at der sidder et barn helt bevidstløs, eller ligger en hund bevidstløs, og man ikke kan vække den, og man synes, det drejer sig om at redde liv, så må man jo gøre noget andet end at ringe. Og så vil jeg anbefale, at man finder en sten eller noget andet, så man kan holde sig, ikke man skærer sig. Og så finde et andet vindue. Det vil sige, at man skal ikke, hvis barnet sidder eller hun sidder her, skal man ikke smadre den rude. Men så tage en rude længere væk, et over på en anden side, sådan så glasskårene ikke ryger direkte ned på barnet eller hunden. Og så må man tage barnet eller hunden frem og se, om der er liv i dem, og så må man eventuelt ringe 112, hvis der er behov for det. Nu kan man jo ikke ringe 112, hvis hunden er noget galt med den, så må man finde ud af at få fat i en dyrlæge. Eller igen, ringe 114 og få fat i politiets servicecenter, og så må de være behjælpelige. Okay. Men det er ikke det første. Man skal ikke starte med smadren rode. Det vil man ikke være ret populær på. Nå. Men hvordan egentlig, nu de her moderne biler jo, der er jo biler i dag, som jo kan holde, ligesom din bil gør her, helt stille og roligt. Og så rent faktisk have en tændt aircondition, så der er vidunderlige 20-21 grader inde i bilen, og så er der så 32 her udenfor. Ja. Altså, hvordan kan man lige se, om folk, hund eller menneske, egentlig er i nød inde i en bil? Jamen, det kan man jo lige være bange på ruden, og så vinke, og så se, hvis de vinker tilbage, ikke af hunden. Det ville da være fantastisk, hvis den kunne det. Så skal man skynde sig at filme det. Men hvis barnet vinker tilbage, eller hvis hunden kigger på en, så ved man, at der er noget. Og så kan man jo stå og holde øje med det. Man kan jo ikke herude mærke, om der er 20 grader inde i, for ruden vil jo være varm i forhold til solens påvirkning. Og hvis man er i tvivl, så synes jeg, man skal ringe 114 og få fat i politiet, og så tage med dem. De har nogle andre muligheder, end andre har. Og man kan også sige, at hvis man nu som ejer af sådan en bil, der har faktisk aircondition, mulighed, hvor bilen er slukket, så måske meget smart lige at sætte en seddel i vinduet, at der er aircon på. Ja. Alle har det godt. Ja, det tror ikke nogen vil gøre, men det kan du godt have ret i, Allan. Det kunne da godt være en mulighed. Men så kan man jo også tage en anden dialog om, skal man lade nogen sidde i en bil, man går fra? Altså, fordi dem, der kommer gående, som er betænksomhed, kan jo ikke se det. Så man skal, og hvis når ejeren kommer, skal man jo heller ikke stå og være dum og formanende og belærende, når man altså, der er jo ikke nogen, der gør noget med vilje, der kommer til at gå ud over andre. Det er min grundfilosofi, så det er et uheld eller omstændighederne. Men egentlig, når man så har, du siger, nu er det så et menneske, et barn, inde i bilen her. Hvad gør man egentlig, når man får dem ud? Hvad skal man gøre? Ind i skyggen, tage tøjet af, sørg for, og hvis de kan drikke, hvis de vil bevidsthed, give dem noget koldt at drikke. Ellers så sørg for at sænke deres temperatur. Hvis man kan have noget koldt vand eller noget, hvis man kan sidde helt ned i det kolde vand, så kan man være med til at sænke temperaturen på kroppen. Så kolde omslag på panden. Og det bringer os jo straks videre til, at hvis ikke man har et førstehjælpskursus, så er det en rigtig, rigtig god ting. Ja, det vil også være en god sådan et. Et førstehjælpskursus og et brandslukningskursus, det er to rigtig gode ting at have. Så er man klædt på til, hvad hverdagen kan byde på. Ja, det er man. Ja. Tak skal du have. Til, tak. Ved kommunalvalget, der stillede Mathias Silberberg op for SF. Han er blot 19 år og har nu valgt at blive løsgænger i Gribskov Byråd. Det skyldes interne problemer, som hverken SF eller Mathias vil uddybe nærmere. Vi har taget en snak med den nykronede løsgænger for at høre, hvad beslutningen egentlig betyder for ham. Det er
Thank you.
Thank you.
Når det er, man går i haven, så er det, at man skal passe på med, hvad man laver. For man kan jo komme til skade med river, hakkejern, plæneklipper, hækkesakse og alt muligt andet. Men man kan så sandelig også komme rigtig, rigtig galt afsted med en ukrudtsbrænder. Her kan man både få bålet hækken af, man kan få sat ild til bilen, og man kan såmænd også få sat ild til sit hus. Men hvordan skal man egentlig så gøre det her, så man så sikkert som muligt kan bruge sin ukrudtsbrænder imod det her ukrudt? Ja, vi har været forbi brandstationen i Helsinge og fået en snak med John Vorstrup Sprange, som er brandstationsleder i Gribskov Beredskab. John Vorstrup, vi står heroppe på brandstationen i Helsinge, og det er jo fordi, at Nordsjællands Politi har i den her uge sendt en meddelelse ud om, at folk skal huske at være rigtig, rigtig påpasselige med de her ukrudtsbrændere. Ja. Beredskab Øst kalder det satans lille flammekaster. Ja. Og det er jo sådan et djævelskab, du står med i hånden. Det er en af de små. Det er dem, som vi alle sammen kender nede fra byggemarkedet. Men hvad er det egentlig, der er det store problem at gøre sådan en så hammerne farlig? Ja, man starter jo en kontrolleret brand til at starte med. Men når man så bevæger sig rundt med den, så er den lige pludselig ikke så kontrolleret mere. Og vi vil så gerne det her ukrudt til livs, og det er også fint nok, men der findes altså bedre måder, fordi vi kører rigtig mange brande, hvor det hele startede med en, der bare lige skulle tage lidt ukrudt, kommer for tæt på huset, så løber den bag ved udhængsbrædderne, og lige pludselig så har vi også en tagbrand. Det ser vi gang på gang, og når vi kommer derud, så ligger der en ukrudtsbrænder i græsset, som er smidt i hud og hast. Så vi har meget respekt for dem her. Og lige i dag, hvor det er sådan rigtig godt vejr her, der skal vi huske på, at det blæser også voldsomt. Og når solen skinner, så kan man ikke se flammen fra gassen. Og lige pludselig har man ikke styr på, hvor det er henne. Når det er sagt, så vil jeg også sige, at jeg brænder selv ukrudt derhjemme. Men jeg gør det altid, når jeg går i shorts. Og jeg går på indersiden af det, der eventuelt kan brænde. Det vil sige, at jeg holder en afstand på mindst en meter til mit hus. Og brænder kun uden for den meter. Når nu, det er jo sådan lidt med vilde, vi går herud for at stå her på bagsiden af brandstationen her i Helsinge. Og det er jo fordi, her det er jo sådan lidt en klassisk, kan man sige, fælde, hvor det kan gå rigtig, rigtig galt. Ja. Fordi der er jo sat noget plader på væggen. Og, ja. Og hvorfor kan det være farligt? Jamen, vi har jo en stålkonstruktionsbygning her, hvor man for at beklæde den, det der hedder klimaskallen, så er den beklædt med sådan nogle stålplader. Hvis jeg
var så ubetænksom eller dum, om jeg må være så fri, og gik hen og lavede og brændte ukrudt helt op og ned af huset, så ville der ske det, at inde bag ved de her plader, som vi ikke kan se, der er der fyldt med spindelvæv og støv igennem meget lang tid, siden stationen blev bygget for 13 år siden. Det vil betyde, at når jeg lige pludselig rammer derinde, så løber den op bag pladerne, og man kan ikke se det. Og pludselig har den fat op i taget, hvor der er tagpap på, og tagpap er yderst brandfarligt, og så har vi balladen. Men altså, er det ikke altså forholdsvis enkelt at se, hvis det begynder at ryge fra sådan en gang plader her, så kan man da... Ja, kan man ikke lige stikke en haveslange ind op i toppen, eller hvor bøvlet er det her egentlig her med at gøre? Det er meget bøvlet, fordi det er jernplader. Selv vi har svært ved at komme til det. Vi har nogle specielle boremaskiner, nogle specielle søm, hvor vi kan sætte vand på sømmene, nogle hule søm, som vi kan banke igennem pladerne. Men det er meget vanskeligt, og man kan ikke se, hvor det brænder. Derfor har vi et specielt termisk kamera, så vi kan følge, hvor branden er. Men de er jo netop bygget til at sky vand og vejr og vind. Så derfor vanskeliggør det vores proces ganske betragteligt. Og hvis man ser op og ned af facaden her, så er der måske 35 skruer for hvert fag her. Og hvis de først skal løses for at pille ned, det er der ikke tid til, når en brand den bevæger sig, for det går opad i sekunder. Man kan ikke styre det som privatperson. No way. Men hvis man nu skal rende rundt og svinge med den der ukrudtsbrænder der, altså, hvad skal man have med? Det er ukrudtsbrænderen, og så er der nogle remedier, der er en rigtig, rigtig god ting at have med også jo. Ja, man skal tænke sig om, man skal planlægge, hvad det er, man skal lave, og hvor det er, man vil gå hen. Så hvis, nå, jeg ser også noget der, jeg ser også noget der, og så lige pludselig så går man ustruktureret til opgaven. Man skal planlægge, hvad det er, og så skal man som minimum have sin haveslange klar, og helst også en pulverslukker. Og når vi taler erhverv, og man i det hele taget har brug af åben ild, så er der krav, at man skal have en 6 kilos pulver ved hånden. Så det understreger bare vigtigheden af det her. Man kan faktisk ryge nogle ganske uoverskuelige økonomiske konsekvenser, hvis man laver en brand. Det kan godt være, at man kun får en bøde, jævnfør beredskabsloven på, jeg tror det er 1000 kroner, politiet de giver bøde. Men forsikringsselskabet kan komme og lave regres mod en for de skader, man har afstedkommet, når man bruger sådan en ukrudtsbrænder. Så den her lille fætter til 19 kroner og 49 for røret her, den kan komme til at koste millioner. Men når man nu går rundt og kigger, hvis jeg nu bare lige kigger lige rundt her, der står en lille, nu jeg kalder det en busk, det er en træting af en eller anden slags. Ja. Jeg er ikke botaniker, så jeg aner ikke, hvad det er. Det er den her grøn i hvert fald. Ja. Og den ser jo dejligt frisk ud. Ja. Så der kunne vi da sagtens lige tage og svinge ukrudtsbrænderen hen over en gang. Det kan der vel ikke ske noget ved? Og det kan der nemlig lige præcis. Også der skal man have respektafstand. Hvis du laver en 180 grader, så kan jeg se en tuja deromme bagved. Tujaen er kendetegnet ved, den kun er grønt udenpå, men indeni der er den fyldt med visne nåle, og jeg har set utallige tujaer brænde ned til grunden, hvor man lige skulle tage noget ukrudt omkring den. Og så det går så rasende hurtigt, så jeg næsten ikke kan sige det. Og når der så er blæst, så går det dobbelt så hurtigt. Så respekt for både planter og bygninger og materiel, biler, hvad man nu ellers måtte have parkeret af ting og sager. Der er jo også en af de ting, som mange jo ikke rigtig tænker over. Nu taler vi her ved det her, men så en sådan ganske almindelig carport. Ja. Sådan en Silvan-model, der er bygget en gang i slut 90'erne i dag. Der er træet jo knasende tørt, men der er jo også ekstremt meget spindelvæv og sådan noget. Ja. Og spindelvæv, jamen, det er jo det, man laver silke af, og ja. Hvis der er noget, der kan brænde. Spindelvæv brænder fantastisk, og det går så hurtigt, så man kan ikke engang nå at se, hvor hurtigt branden den flytter sig. Det er nærmest, den løber i det. Helt vildt hurtigt. Bedre kan jeg ikke sige det. Og det er en af årsagerne til, at man skal holde sig væk. Og en carport har mange gange også et plastiktag. Og plastik, det er jo lavet af olie. Olie brænder fantastisk også. Så det, og så lige pludselig, så sidder det måske sammen med bygningen. Og så har vi en tagbrand i huset også. Eller måske ned på bilen. Så det får nogle uoverskuelige konsekvenser. Den her billige ting, det er... Ja, nu sagde du selv, Beredskab Øst havde sagt, det fandes flammekaster. Og jeg er meget tilbøjelig til at give dem ret. Vi har ufattelig mange af de her brænde. Nu er der så nogle mennesker, som lader sig friste lidt. Fordi sådan en ukrudtsbrænder her, den kan jo brænde ting ned på jorden. Den kan også gøre det op i luften. Ja. Vipsebord. Ja. Det er jo set nogle gange, at folk de lige har haft sådan en tagudhæng, og der har de vipsebo. Ja. Og så har de lige fyret ja, den lille flammekaster der op i vipseboet. Og ja, de skulle så genhuses og have et nyt hus. Ja. Altså, hvad er det? Det er ikke klogt at bruge en ukrudtsbrænder, men hvad kan man egentlig gøre med sådan et vipsebo?
overlade det til de professionelle. Altså, vi har jo indtil flere, der annoncerer i ugeposten og rundt omkring med, at de fjerner vipseboer. Hvis det er vipse eller andre skadedyr, som har et bo, så kontakt nogle specialister i stedet for at lave noget hjemmefix med noget ukrudtsbrænder eller gas. For det er jo gas, der er i her. Det er ikke så forfærdeligt længe siden, vi så en, der havde tændt op i sin brændeovn med sådan en her. Og så vandvarer kommer man til at lade flasken være op og ned af brændeovnen. Den eksploderede så kraftigt, så den blæste næsten samtlige vinduer ud i sommerhuset. Så det er ikke legetøj, det her. Det er en trykflaske, og det er virkelig farligt. Så det er lidt hårdt sagt, kan man sige, hvis ikke man er i stand til at bukse ned og pille sit ukrudt op med fingrene, ja, så må man bare leve med det. Så hyld biodiversiteten. Godt. Tak skal du have, John. Selv tak. Jamen, Jesper Ingemann, du er beredskabschef her i Helsingør Kommune, og vi har fået lov til at komme ned og få et lille kig ind bag de magiske porte her på brandstationen her i Helsingør. Ja, velkommen til. Jo, tak skal du have. Skal vi gå ind for at kigge på, hvad der egentlig er, der gemmer sig bag de her porte? Ja, lad os gøre det. Det er jo her, at brandmændene kommer og parkerer. Vi har nogle specielle parkeringspladser til dem, sådan, så de ikke er optaget af andre, der kunne komme på brandstationen. Og så løber de ind til garagen og hopper ind og iklæder sig deres brandtøj, og så tager de køretøj, de nu skal afgå i forhold til den udrykning, de er blevet tilkaldt til. Herinde, der har vi sprøjten, som har to formål. Det er en sprøjte med 3.000 liter vand. Den bliver brugt til enten de frivillige, som kan bemande den, hvis der er behov for ekstra ud over de deltidsansatte, der er ansat. Og så bliver den også brugt som brandskolesprøjte. Det vil sige, når vi har en funktionsuddannelse på brandskolen, så bruger vi den til at være brandbil derude på skolen også. De frivillige og brandskolen bemander den. Så står vi her ved dykkervognen. Dykkervognen, det er sådan, at her i Helsingør Kommunes beredskab, så har vi et dykkerberedskab. Dykkerberedskabet i Nordsjælland er strikket sammen med, at man har en dykkerberedskab i Helsingør Kommunes beredskab og Nordsjællands brandvæsen. Og når der er en drukkenulykke i en af de to brandvæsens områder, så kører der et dykkerberedskab for begge stationer, så man altid har to redningsdykker og to redningsdykker assistenter. For det skal man have, når arbejdet som redningsdykker kan være svært og kompliceret, det udstyr vi bruger, samt at det ikke er muligt at planlægge det god tid inden, så man kan lave en arbejdsbeskrivelse af det. Den afgår med minimum en chauffør og handyman, en dykkerassistent og en redningsdykker. Ved siden af har vi vores redningsbåd, en redningsbåd med to motorer, som gør, at man er slagkraftig og sødygtig. Og hvis nu man skulle være så heldig, at der skete noget med en bådemotor, så vil man stadig kunne navigere med den anden. Den bliver trukket herfra, og som udgangspunkt så bliver den isat nede ved lystbådehavnen nede i Helsingør Kommune. Der kan også sættes i ved Hornbæk Havn, og så ude i Esrum Sø, hvis der er behov for det. Den indeholder det, der skal bruges til at være en redningsbåd, og også en båd, som vores dykker kan hoppe i vandet fra. Og bag kameraet er der så vores dykker og båddragter, det vil sige, at dykkerne har deres egen dragt, som de bruger, alt efter om det skal være en neopren eller en tyndere heldragt. Det er ikke våddragter, det er tørdragter, vi bruger her. Det er også det her sådan en gang varme. Tørre, ja, det er ligesom i børnehaven til flyverdragten, så stikker man slangen ned, og så tænder man for den, og så tørrer den dragten indefra. Så den dykkerdragt, man ønsker at bruge, så er der båddragterne, som også er en overlevelsesdragt. Et isbord til den kolde tid. Så er der det specielle i Helsingør Kommunes beredskab, det er, at vi har en kronborgsprøjte. Her holder han en sprøjte med 3.000 liter vand. Den er ikke så stor, den er smallere, den er kortere, og noget med akselafstanden og også vægten på den, fordi den kan køre ind i gården på Kronborg. Vi har jo et vigtigt objekt, som hedder Kronborg Slot. Det er jo sådan set sådan, at Holger Danske passer på danskerne. Jeg passer på Holger Danske. Det synes jeg er meget interessant. Men der bemander man den sprøjter, og så kører man afsted den, eller i den, når man skal til en alarm på Kronborg. Den afgår også som en almindelig del af udrykningen. Vi har en anden sprøjte også, så vi har to sprøjter plus en frivillig sprøjte.
Fordelen ved den her sprøjte er også, at den ikke er så lang i aksen, som jeg sagde. Det vil sige, når man kommer ned i Helsingør gamle bydel, som jo er rigtig, rigtig interessant i forhold til arkitektur og hele bydelsopbygningen, så kan det svært at komme rundt. Der kan den godt komme rundt dernede. Så har vi en vandtankvogn. Vi har en treakset vandtankvogn på 8.000 liter vand, som jo er et vigtigt redskab til at forsyne brandslukningen med vand. Så den holder her. Bliver bemandet med 2 mand. Så kigger ind i skabene, hvor alt tøjet hænger, så kan man også godt se, at hver brandmand har sin helt egen kaffekop. Ja, det er jo vigtigt, så man kan få en kop brandmandskaffe. Og vi er den, som bytter om på dem. Ja, uha. Jeg tænker, det er nok ikke så godt. Her er den anden sprøjte, vi har, som er jo en normal størrelse sprøjte, 4.000 liter vand. Samme størrelse som frivilligsprøjten, som afgår. Det vil sige, at brandudrykningen bemandes enten af Kronborgsprøjten eller den her sprøjte. Så der er de to muligheder, og det er så holdlederen, der bestemmer det sammen med indsatslederen. Så har vi en 30 meter drejestige, som ikke er specielt smal. I gamle dage havde man en smal stige, som kunne komme ind på Kronborg. Det kan den her ikke. Den kan holde udefra at komme op. Hvis der skulle være så ærgerligt, at der blev en brand på Kronborg Slot mod tagetagen, så har vi en drejestige her. Den kan selvfølgelig bemandes og benyttes til alle de andre steder i kommunen også. Højhusene og den gamle bydel. Det her, det er modellen før knæklet, men den fungerer rigtig godt, og den er ikke svær at betjene. Alle kan godt det. Og når jeg siger det sådan, så er det fordi nogle af de nye drejestiger, og der også fik redningsskifte, bliver så avanceret, at det tager så lang tid, før man kan få stigen op. Og hvis man skal bruge en drejestige til at redde menneskeliv, så skal det ikke tage 2-3-4-5 minutter, før man kan få den op. Det skal man kunne gøre hurtigt, ud med støttebenene, op med drejestigen og op til personen, der skal reddes ud. Så derfor er det vigtigt, at den er enkel at betjene. Jeg må også sige, med mange af de gamle huse, der er i Helsingør, gamle bydel, ja, der er det også genialt at have sådan en, og der er hurtig. Ja, for det er ikke sjovt at sidde oppe i første sal eller øverste vindue, nej, med røgen omkring sig. Nej, det er det ikke. Og man kan sige, det har man jo set rigtig mange andre triste brænde, ikke mindst 9-11, at i stedet for ilden og røgen, så hopper man ud i stedet for, så man kan blive tvunget til mange ting. Men det skal helst ikke ske, derfor har vi også en drejestige heroppe. Så har vi herover forskellige trailere. Vi har en trailer med lys, det vil sige med alle mulige projektører og lamper og ledninger. Vi har en trailer med slanger til ekstra behov ved pumpeopgaver, for eksempel værlig. Så har vi en kemikalietrailer. Den har vi lige haft brug her på 2 dage, hvor vi har 5 kemikalieudrykninger, hvor det har været noget oliespild eller noget fedtspild. Så herover har vi en stor generator. Og jeg beklager, jeg kan ikke huske nøjagtigt, men den har en plads, hvor den skal køre til, hvis der bliver behov for det. Jeg har ikke været her mere end 17 dage, så det er jeg ikke nået til nu, men der står en generator, der kan give en masse strøm. Så har de frivillige i Helsingør Kommunes beredskab en gammel ambulance, som de bruger til førstehjælpsvagt. Det vil sige, at vi holder rigtig mange førstehjælpsvagter, som de bemander, og så kører de ud, og så sidder de derude og bemander førstehjælpsbilen til at kunne behandle dem, der kommer ind. Det kan være nogen, der skal have plaster på en finger, nogen, der har trådt på en bil eller en vabel eller noget andet. Det er ikke en ambulance. Den er ikke udstyret som ambulance. Den bruges til førstehjælpsvagter. Og det må man sige, det er der ikke mange kommuner, der har det her. Det er der ikke. Nej. Og det er noget af det, de frivillige går meget op i og meget engageret i at skulle passe førstehjælpsvagterne. Så har vi her et fleksibelt køretøj, som står til udskiftning. Den nye holder hernede, og vi kan lige se den bagefter. Den bliver erstattet af en crafter, som også kan trække båden og de trailer, der holder her. Den her, der holder her, er for lille. Det er et levn fra gamle dage. Den har fungeret fint. Nu er der kommet en ny, som bliver sat i drift meget snart. Og så har vi lige et ekstra depot af de forskellige ting til kemikalieindsatser og andet. Ja, nu har jeg jo lagt mærke til her, nu kender vi jo hinanden fra Kribskov af. Ja. Og der var du i stand til at få de mest mærkværdige ting samlet sammen og sådan noget. Har du lagerplads nok? Åh, man kan vel altid bygge ud. Nej, nu må vi se. Jeg synes, man har tænkt sig godt om, og har faktisk været ude og fået det, man skal bruge. Så
Lige nu tænker jeg nogle andre ting, står på min to-do-seddel, end at være krejler. Ja. Nu har du så kun været her i 17 dage, som du selv siger, ja. Men er du begyndt at skrive din ønskeliste? Nej, det er faktisk ikke helt. Det er faktisk, det er fordi jeg synes, jeg skal have det overblik, før jeg gør det. Men der er der nogle ting, vi taler om, for eksempel nogle køretøjer. Hvornår skal de udskiftes, og hvad skal det så være i stedet for, hvad størrelsen? Og, altså, som udgangspunkt så tænker jeg, at brandkøretøjer skal være røde. Det er den eneste krav, jeg har. Og hvis vi kigger på en ny interstellar bil, så vi skal have skiftet anden interstellar bil ud, så der kommer en ny. Så det vi er ude at kigge. Skal det være el? Skal det være benzin? Skal det være diesel? Det er lige en dialog om. Og der bliver også tænkt grønt. Ja, og man kan sige, at Helsingør Kommune kan man måske godt have en interstellar bil på ren el. Den kommer jo ikke til at køre over 400 km på en udrykning, så kan du sige, at den skal holde i tomgang. Ja, men der er noget forbrugsbatterier. Det tænker jeg, der er nogle muligheder for. Så der er heldigvis nogle andre, der har været first mover. Jeg har ikke behov for at være first mover. Jeg vil bare gerne have, at vi vælger det rigtige, så det giver mening for brandmanden og borgerne og kommunen og økonomien. Ja. Ja, så fik vi lige flyttet os ud af porten og ud i den friske luft. Ja. Og der står to fine nye biler her. Ja. Hvad er hvad? Ja, det her det er den fleksible enhed, som jeg nævnte heroppe, at vi skulle have skiftet ud, som kan trække både og andre trailer. Det er den, der er her. Udover den er tung og kraftig nok til at trække de tunge trailer, så den også opbygget bag i, således at dykkerne kan lægge deres våde branddragter ind der, uden at de kommer til at genere eller ødelægge noget andet. Så det bliver det køretøj. Og interstederbilen holder ved siden af. Det er den, der fungerer nu, og så på sigt skal vi have et andet køretøj. Og der er en afvejning af, skal det være en personvogn, skal det være en SUV, skal det være en varevogn? Og så snakker vi også om drivmiddel, skal det være el eller benzin og hybrid, eller hvad man finder på. Så det er en dialog om. Det man bare skal sørge for, er det, man vælger et køretøj, der kan komme ind, og der kan holde der, hvor det skal holde. Så. Nu tænker jeg jo bare som ganske almindelig borger, tænker jeg på, jamen brandvæsenets biler, det skal være nogle ordentligt store banditter. Tænker jeg på, her der er det jo, kan I hurtigt komme i nogle kompromiser med små, smalle veje, samtidig med, at I også har skovområder. Der må det være lidt tricky lige at finde den rigtige bil, ja, der passer til alt. Ja, der tænker jeg, der sidder nogen med noget erfaring fra kommunen, som ved, hvad de gerne vil have. Dem, der skal bruge det, skal også komme med indstilling til, hvad det er for et stykke køretøj, de vil køre i. Man skal bare tænke over, vælger man en stor varevogn, som man skal bruge i 1% af tilfældene, og så fravælger de 99% andre, eller skal man, det skal man gøre op med sig selv. Så det finder vi ud af i nær fremtiden. Her er det så blevet tid til nogle billeder fra Turtle Ball Run. Hvis der er nogen, der er i tvivl om, hvad Turtle Ball Run overhovedet er for noget, så skal man bare tage en tur til Vejby. Hver eneste år så starter turen fra Tisvilde Parkeringsplads kl. 12 og går herefter igennem Vejby ud til Strandvejen og så derefter på Strandvejen hele vejen til Amager. Men Vejby her er det første, lad os kalde det, stop, som bilerne kommer igennem. Her samles der hver eneste år flere hundrede mennesker for at følge de mange flotte amerikanerbiler igennem byen. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, man kan godt se, de har været der, for der er godt med sorte lakridser fra brændere, når de er færdige. Men det er jo så også netop det, som folk nyder hver eneste år. Så rigtig god fornøjelse med Turtle Ball Run i Vejby. Thank you.
Hvis man nu lige tilfældigvis har 5 hektar jord, og man sådan ikke lige ved, hvad man skal bruge den til, hvad kan man så bruge den til? Ja, man kan jo gøre, som man har gjort oppe i Gilleleje på Almevej, hvor man har anlagt en stor quiz-labyrint. Og den er stor. Som nævnt er den på 5 hektar, og der er mere end 7 kilometer sti. Så efterhånden, som den vokser sig til, så kan det godt blive et problem at vinde ud i hvert fald. Vi har selvfølgelig været forbi med en fotograf og få en lille tur, både igennem hele historien om quiz-labyrinten, og selvfølgelig også i det hele taget fået en tur ind og afprøve den. Se med her. Conny, vi sidder her i Gilleleje. Hvor kan du fortælle lidt mere om, hvor det er, vi er præcist? Jamen, vi er på Almevej. Midt imellem Gilleleje og Alme, faktisk. 120. Hvor vi har en lille ejendom, hvor vi har brugt noget af jorden til at lave en labyrint. Ja, en labyrint, siger du? En labyrint. En quiz-labyrint. En quiz-labyrint? En quiz-labyrint, ja. Hvordan er ideen kommet til en quiz-labyrint? Ja, lige hvordan ideen kom til quiz-labyrinten, det er jeg ikke helt sikker på, men vi er sådan en familie, der quizzer meget og laver løb og udfordrer hinanden på alle mulige måder. Og jeg husker tydeligt, at vi var på en familieferie i 2019, hvor at der pludselig er en i familien, der siger, at det er det, I så skal lave hjemme på jeres jord. I skal da lave noget med noget. Og det var under corona. Der var coronaen, der ikke også, så vi skulle lave noget. Og så er der ikke så langt fra tanke til handling, så gik vi hjem og tegnede lidt på det og fik søgt kommunen om tilladelse. Det skal man jo. Og så, da tilladelsen kom, så gik vi i gang. Og i 2020 i foråret, der begyndte vi at sætte pilene. Vi havde været på noget udflugt og havde fundet nogle pilestikninger, vi kunne bruge, og det fandt vi ned på Valø Pil. Og så 90.000 pilestikninger i forskellige arter. Og dem har vi så plantet. Plantet. Vi har sat dem, vi har stukket dem i jorden, det vil sige 20-25 cm høje. Og så har vi haft hele familien til at hjælpe os. Alle dem, vi plejer at quiz med, har kommet og hjulpet os med at plante den her labyrint. Og så har vi så gået og ventet på, at det er vokset op. Og det er det så nu. Så derfor har vi valgt at åbne i år. Nu ser du hele familien. Mange hænder, du tror, der har været til at hjælpe. Vi har nok været 10-15 stykker eller sådan noget, ikke? Også som sådan på skift eller mere eller mindre. Vi har lavet nogle hyggeweekender, som vi kaldte det for, hvor alle kom, og vi hyggede os med at sætte lidt pil og spise lidt god frokost og sætte lidt mere pil, og så weekenden kunne gå med det, ikke? Så det gik efter et sindssygt system. Vi havde siddet og tegnet labyrinten ind i hånden på noget millimeterpapir, og det skulle vi jo så have tegnet op ude i labyrinten. Og det gik vi så rundt og gjorde med en sprayflaske og målte op. Og så en sprayflaske ned på jorden? Simpelthen ned på jorden. Så gik vi efter den tegning, vi havde, og målte op efter millimeterpapiret. Og en målestok, vi havde lavet på 2,5 meter, det vidste vi, der skulle være. Stierne skulle være mindst 2,5 meter. Så gik vi så ud af og målte. Og det kom til at passe i den sidste ende. Ja, så nu ser du 2,5 meter for stierne. Hvordan kan det være? Ja, det ved jeg ikke. Det var jo sådan en idé, vi havde om, at folk skulle kunne gå forbi hinanden, og vi skulle også have nogle maskiner til at køre derude og kunne slå pilen, eller klippe pilen, ikke også? Det var i det leje, vi skulle være der. Det er ikke sikkert, at alle stierne lige er blevet 2,5 meter, men det var cirka målet på nogle eller på stierne, ikke? Ja. Du siger 90.000 piletræer. Stiklinger, tror jeg, det hedder. Ja. Det er jo faktisk bare en gren for et piletræ, man tager og klipper af i en længde på 25 cm. Ja. Og så skal den selvfølgelig vende rigtigt, når du stikker den i jorden, så at den skyder op af. Og så er det bare i gang. Ja. Så har vi sat dem med, jeg tror, det var 25 cm mellemrum, og så i to rækker. Så ja. Hele vejen rundt. Det er jo alligevel en del pil, der skal gå til der. Det må man sige. Hvordan har I opmønstret alt det, skulle jeg til at sige? Der må vel det må have kostet nogle kroner, ikke? Altså sådan en pilestikling koster, det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg kan vide, om ikke det var det 1 krone eller 2 kroner for en pilestikling. Jeg kan ikke huske det. Det var noget af den størrelsesorden, ikke? Er det noget, I selv har stået for det hele, eller har I fået hjælp til det, eller hvordan? Altså, hvad tænker du på pilestiklingerne? Ja, til at få lavet området. Altså, som sagt har familien hjulpet os med at plante pilen, ikke? Ja. Eller sætte pilestiklingerne, ikke også? Så ja, det har vi fået hjælp til. Nu en labyrint. Det er jo en lidt sjov ting. Ja. Det er ved at være sommer her i Gilleleje. Vi har stor bededag i dag, og hvad jeg kunne se, så har I haft temmelig mange gæster i dag. Ja. Det var åbningsweekend sidste weekend. Ja. Hvor mange gæster havde det, og hvordan gik det egentlig?
Jamen, altså, det gik over al forventning. Faktisk måske lidt for godt forstået på den måde, at der kom rigtig, rigtig mange mennesker. Ideen med labyrinten er jo, at man skal gå rundt og føle sig lidt alene i de snørklede stier, der er derude. Sådan gik det ikke helt, tror jeg, for mange, fordi der var så mange i labyrinten, ikke? Ja. Nu, vi venter lige på, at pilen springer ud. Helt ud. Den er grøn, men den skal være tættere, og det bliver den. Her i løbet af sommeren, ikke? Når lige så snart det bliver sprunget ud. Så man kan få den der fornemmelse af, at man går i nogle gange derude og sådan noget. Ikke? Og det skulle også godt være sådan, at man ikke nødvendigvis skal gå og høre alle de andre, der også går rundt. Men det er jo sådan en del af den naturlige udvikling af det, kan man sige. Det kan, altså, vi kan ikke, der er kommet rigtig mange, og der er rigtig mange, der har vist interesse for det, og det er vi selvfølgelig rigtig glade for. Ikke? Og der er heldigvis også rigtig, rigtig mange positive tilbagemeldinger på det. Men stadigvæk så er vi nok i startfasen, så der er selvfølgelig nogle begynderfejl, og der er også noget pil, som ikke er kommet helt, som vi gerne ville det. Vi har nogle harefamilier, hvis man kan sige det sådan, der bor derude, de kan rigtig godt lide pil. Og de kan særdeles godt lide det, der hedder troldepilet. Det er nede i den ene ende af labyrinten, hvor vi har sat alle de troldepil. Det er så lidt uheldigt. Men vi håber, det kommer nu. Nu har vi været ude og sætte noget andet her i foråret, tidligere i foråret. Ja. Noget andet pil derude, så vi håber, at det hurtigt kommer op. Pil er jo noget af det, der kommer meget, meget hurtigt. Ja. Så vi håber på, at i løbet af sommeren, så er der dækket til. Ja. Se, nu ser du den kvislabyrint. Ja. Kan du komme lidt nærmere ind på, hvad er det? Hvordan, ja, altså det, vi har valgt at lave, vi har lavet en del kategorier. Vi har inddelt børnekategorier i forskellige aldersgrupper. Og så vælger man en quiz, en børn 6-8 for eksempel, og så går man ind af den indgang, der nu er lavet en quiz for i den aldersgruppe. Hvor mange indgange er der? 5 indgange. Okay. 5 indgange. Og så går man ind, for eksempel i indgang, og så kommer man til et T-kryds. Og i det T-kryds, der har man så et stykke papir med, hvor der står et spørgsmål på. Og så skal man svare højre eller venstre, eller ja eller nej, eller hvad man nu skal svare på det spørgsmål. Så skal man gå til højre eller venstre på det spørgsmål. Ja. Og det gør man så skal man komme til det næste T-kryds, og de skal så svare til det næste nummer på papiret. Og hvis ikke det gør det, så har man svaret forkert, så må man gå tilbage. Ja, så når man får et spørgsmål i en eller anden kategori, og svarer på det, der har du to svarmuligheder. To svarmuligheder, ja, fuldstændig rigtigt, ja. Og man ved jo ikke, altså nogle spørgsmål kan man jo måske vide på forhånd, andre der kan være lidt mere vanskeligt at vide, hvad svaret er. Ja. Og der siger du, hvis man svarer forkert. Ja, altså hvis du siger, at du går til venstre, og du i virkeligheden skulle være gået til højre, altså så er du gået til venstre, og så kommer du til et T-kryds. Ja. Det T-kryds står så ikke på din liste, du har fået med. Altså nummeret der? Nummeret på T-krydset, ikke? Så må du gå tilbage og gå den anden vej, fordi så skal du gå til den anden side, ikke? Ja. Det vil sige, så får man jo også en form for naturlig feedback på, at du rent faktisk har svaret forkert. Og ja, det kommer meget omgående, kan man sige. Ikke? Der er ikke, altså, det er jo ikke sådan, at man render rundt og forvirrer rundt, og man ikke kan finde ud. Sådan bliver det ikke. Det skal helst være hyggeligt for alle. Så der er quizzer i mange kategorier og mange sværhedsgrader. Så kan du komme ind på, hvad har I for nogle eksempler af kategorier? Jamen, altså, som sagt, så har vi sådan nogle blandede børn i alle aldersgrupper. Vi har blandet voksne i alle aldersgrupper. Så har vi film og tv-serier i både danske og udenlandske. Vi har geografi og historie, både i verdens og i dansk geografi og historie. Så har vi noget om sprog og noget om Danmark og danskere og noget om det kongelige og noget om Melodi Grand Prix. Og der er mange kategorier. Ja. Der skulle være lidt for alle. Hvis du skulle vælge en personlig favorit, hvad er det så for en? Så er det den om Danmark og danskere. Det synes jeg er sjovt, sådan noget. Ja? Ikke? Ja. Med hensyn til labyrinten og børnene og alt muligt, der må vel også være noget interesse for skole og sådan nogle ting, det der er på? Ja, altså i maj måned her, der har vi jo i samarbejde med Gribskov Kommune, der deltager vi i det, der hedder Grønt Gribskov. Ja. Så der har vi åbnet nogle formiddage, hvor vi ellers har lukket. Vi har lukket i hele maj måned, eller vi har åbent fredag, lørdag og søndag i maj og juni måned. Ikke? Og så har vi åbnet nogle formiddage for skolerne, eller hvem der nu har lyst til, kan komme herud, og også nogle eftermiddage. Ja. Og der har vi faktisk en del skoler, der kommer på besøg. Ja. Det er korrekt. Jo. Malte, den der, den optager lige. Det klipper du lige fra, ikke? Du spurgte om skolerne. Ja. Jeg prøver lige at forklare ham det, ikke? Malte, den der, den optager til fjernsynet. Den her. Den her. Så du skal lige... Skoler. Ja, bare lige tænke mig, hvordan vi skal dreje den. Vi har faktisk også fået en masse firmahenvendelser.
eller en del, ikke en masse, men en del firmahenvendelser, hvor firmaer vil komme på sådan noget teambuilding, eller hvad vi nu skal kalde det for, noget hvor de, du ved, mange gange, når man er på et seminar eller et kursus eller noget, så får man lige en time eller to, til man kan gå ud og få noget frisk luft. Ja, det er jo meget smart med kulturhusene lige bagved. Ja, lige præcis. Ikke? Så der har vi fået en del henvendelser på nogen, der skal i området her, og som godt kunne tænke sig at komme ud. Ikke? Ja. Så. Nu siger du også med henvendelser fra skoler og sådan ting. Hvor stor har henvendelsesdelen af det været til sådan ting? Altså, jeg vil sige det sådan, jeg tror faktisk, der er fyldt op på de der dage, vi har åbent hus for skolerne, ikke? Ja. Altså, ja, der er ved at være godt fyldt op, så er det. Er det så noget quizbar, eller er der også noget konkurrencemæssigt i det, og hvordan det ledes? Altså, ja, det kan man godt sige, der er, fordi at vi gør det, at hvis de nu kommer i en klasse på 20 elever, så deler vi dem op i 4 hold eller 5 hold, hvor mange de nu skal, ikke? Så får de den samme quiz, men på 5 forskellige indgange. Ja. Så på den måde kan de dyste med hinanden, kan man sige, ikke? Dyste på tid, eller hvad? Det kunne være på tid, ja, eller hvor mange spørgsmål kan svare. Altså, det bliver jo på tid, fordi det er jo et spørgsmål om, hvor meget går du frem, og hvor meget skal du tilbage igen, ikke? Ja. Hvor meget svarer du rigtigt på, og hvor meget svarer du forkert på? Men i virkeligheden skal det ikke så meget være et konkurrenceelement. Det skal mere være et hyggeelement i det, ikke? Altså, det skal mest være for hyggen, og for de gode snakke, man kan få undervejs, når man støder på nogle spørgsmål, der er, hvad søren var det, ikke? Og kan det nu også være rigtigt, og sådan nogle ting, ikke? Ja. Og det, ja. Nu kan man sige, når du har spørgsmålene stående på sådan kort der, der kunne man måske godt sige, især ungdommen nu til dag, kunne være fristet til at bare lige hæve telefonen frem og søge på det. Ja. Sådan er det. Det er vi jo nogle andre måske ville mene er lidt snyd, ikke? Ja. Men hvordan er det med det? Altså det virker ikke som om, at børn, altså det virker ikke som om, folk bruger deres mobiltelefoner. De går heller lidt forkert for at gå tilbage igen. Altså det er ligesom taget ud af den, hvad skal man sige, kontekst, der hedder iPad og mobiltelefoner, ikke? Vi overvejede faktisk til at starte med, inden vi nåede så langt, som vi er nu, at vi skulle have det på iPad. Vi skulle have nogle elektroniske quiz, som man kunne quizze. Ja. Og vi er faktisk gået væk fra det igen, fordi de tilbagemeldinger, vi har fået på det, det er, lad nu de telefoner blive i lommerne, ikke? Altså, lad os nu komme ud og gå i naturen og se naturen. Ja, det vil jeg også og mene. Så det indtil videre i hvert fald, så er vi gået væk fra det, og jeg synes faktisk, at tilbagemeldingerne er, når folk kommer tilbage, og så siger de, kan du ikke lige prøve at undersøge, om det der det er rigtigt, fordi at, vi synes, det er noget andet, ikke? Ja, eller og så virker, så virker det jo ikke, som om folk har slået det op på en telefon, vel? Altså, så vil man jo have svaret, kan jeg forestille mig. Så. Ja, hvad hedder det? For at vende tilbage til alt det med det praktiske planlægning og sådan ting, hvor du siger, I fik ideen tilbage i 19. Mm-hmm. Og vi sidder her i 23, nu er realitet. Mange andre, hvad kan man sige, forlystelsesparker, hvad det ellers er, har det jo med at skal forny sig for år til år og sådan ting. Hvad har I gjort, der tanker på det område? Jamen altså, tankerne omkring det er jo selvfølgelig, at det er ikke sikkert, at vi laver så meget op på stierne. Det kan godt være, at vi laver nogle længere ruter, fordi det er ligesom den tilbagemelding, vi har fået, at folk vil gerne gå derude i et par timer eller tre, ikke? Ja. Lige nu der er det sådan, at man køber en entré, kan man sige, ikke? Og så kan man i virkeligheden blive der hele dagen. Så kan man tage alle de quiz, man har lyst til, og så gå rundt derude, hvis man har lyst til det. Man kan sin madpakke mere hygge sig med, ikke? Det var lige et tidsspring. Men vi overvejer måske lidt, at på sigt, at hvis vi skal lave sådan nogle events, om man så vil, ikke? Så laver vi måske et Halloween-løb, eller et juleløb, eller sådan et eller andet, ikke? Og det kan godt være, at vi på dem laver nogle poster derude, hvor man skal løse nogle praktiske opgaver. Altså, det er jo, nu tænker jeg børn, når jeg siger det her, ikke? Hvad kunne det være for nogle praktiske... Ja, lige nu kan jeg ikke nævne noget. Altså, det kan være nogle smagsoplevelser, for eksempel. Det kan også nogle føleoplevelser. Det kan være nogle... Ja, det er lige det, jeg kan komme i tanke om lige nu, når du siger det. Altså, det er ikke noget, jeg sådan har tænkt det dybere over, men det er da noget, vi har med fra vores egen barndom, da vi var spejder og sådan noget, når vi løb de der løb, spejderløb, eller hvad det hed, ikke? At man havde sådan noget, ikke? Nu siger du også, I er nye, og når man laver et nyt koncept, så... Ja. Et, man begår sikkert fejl, men det er også der, hvor at ting, man måske ikke altid lige selv havde tænkt over, at kreativiteten dertil, det kommer jo gerne i tilbagemeldinger og alt muligt andet. Ja. Nu er det kun en uge, jeg har haft åben, men har I hørt nogle gode idéer siden? Altså for gode idéer til quiz. Altså nye quiz-emner. Ja, nu tænker jeg også på andre end quizzerne i forbindelse med hele valget. Nej, det synes jeg faktisk ikke. Altså, nej. Ting, der mangler? Folk vil selvfølgelig gerne have, at pilen er lidt tættere, og så må vi jo så bare spørge, om ikke de har lyst til at komme tilbage om måneds tid eller to, hvor den er rigtig sprunget ud, ikke? Ja. Men ellers så synes jeg ikke, at vi har fået nogen tilbagemeldinger på noget, som de synes, vi skulle ændre som sådan. Nej. Nej.
Hvis nu man har lyst til at besøge jer herude, hvor også, hvis man ønsker at læse mere om det, hvad gør man så? Så går man ind på vores, enten på Facebook under Gitteleje-labyrinten, eller på vores hjemmeside på gitteleje-labyrinten.dk. Der står alt om åbningstider og de forskellige quizmuligheder og ja, lidt om det hele. Hvordan det startede, og hvordan, og hvor er vi nu? Ja. Der laver vi løbende opfølgninger på det. Ja. Til dem, der gerne vil op og besøge os i det store bededagsferien nu her, og sommerferien er kigget lige rundt om hjørnet. Jeg tænker, at der er garanteret mange fra Københavnsområdet og måske endda Jylland, Tyskland, whatever, der har lyst til at komme herop. Hvorhen finder man jer? Altså, man kan jo altid google det. Er det det, du tænker på? Eller hvad tænker du? Jamen, jeg tænker, når man alligevel er oppe i Kære Gilleleje heroppe og så videre, hvor ligger I henne? Ja, altså vi ligger på Almevej. Ja, det går ind og på GPS'en, og jeg siger også Almevej 120 Gilleleje-labyrinten, så dukker vi op, ikke? Ja. Ja. Og så finder man ud til at komme ind og få en god runde. Ja, lige præcis. Og måske også købe en tår kaffe eller en kage eller noget, og hygge sig med en is, måske når vejret bliver rigtig godt og dejligt varmt, ikke? En sjov lille detalje, som jeg havde fået et par spørgsmål omkring med hensyn til labyrinten. Hvad gør man, hvis man farer vildt derinde? Altså, vores telefonnummer står på forsiden, så man kan altid ringe til os. Så kan vi, hvis vi får et nummer, finder vi jer derude, men det tænker jeg ikke. Det tænker jeg ikke. Det er til at finde ud igen. Det er til at finde ud igen. Og ingen tvivl om det. Der er fire nødudgange derinde, ikke også? Så plus de fem andre nødudgange, der er, ikke også? Så det skal nok lykkes. Jamen, jeg tror, vi skal ind og have en tur i labyrinten og se, hvad der rent faktisk er for noget. Det skal vi. Jo. Så indtil videre, så siger jeg tak. Selv tak, og god tur. Jo, tak. Thank you.
Amalie, vi står her til ved en gang B, Gilei-labyrinten. Vi skal ind og gå en lille tur i labyrinten med nogle spørgsmål. Kan du fortælle os lidt om, hvad er det for en quiz, du har valgt ud til os? Yes, jamen jeg har taget den, der hedder Blandet for voksne på en kilometer. Der er både med 1 km, 2 km, 3 km. Men jeg tænkte, vi skulle prøve på den her. Hvor er det, som sagt, en gang B, så om vi skulle gå derind af. Du viser vej. Fornemt. Og så går vi mod det første T-kryds her. Så vi kører bare lige ud. Nu siger du T-kryds. Når man går rundt her i labyrinten, hvordan lægger man mærke til, hvad der er hvad? Så man følger bare stien. Man går lige ud. Og så skal man ikke være forvirret af, at der kan komme andre veje, for man skal gå lige ud så langt man kan, indtil man ikke kan komme videre, og man skal gå til højre eller venstre. Okay. Og jeg gætter på, at vi kommer til et T-kryds her. Det er simpelthen første T-kryds. Og så står der 58 hernede. Og så har vi nummer 58. Nemlig. Og så har vi noget spørgsmål. Og så meget rigtigt står der første T-kryds er nummer 58. Og hvornår blev Øresundsbroen indviet? Så skal vi gå til venstre, hvis det er 1998. Eller til højre, hvis det var 2000. Og der vil jeg altså indrømme, at jeg kommer lidt til kort. Det ved jeg simpelthen ikke. Så hvad tænker du? 2000 eller 1998? Jeg husker rigtig 98. Skal vi sige det? Lad os prøve. Mm. Så vi skal til venstre. Jamen, så går vi til venstre. Det er den her vej. Okay. Det var så meget tydeligt. Jeg kommer med et sted, hvor vi ikke rigtig kan. Vi kan ikke komme videre. Nej. Det var forkert. Nå. Det var 2000. Nå, jamen så fik vi jo ligesom svar på, hvad. Men så lærte vi det. Jamen så var det jo som. Vi er rundt simpelthen. Det er simpelthen, så går vi tilbage til der, hvor vi gik forkert. Og det var her, og så går vi til højre i stedet. Okay, jamen så følger vi den bare. Så det var over 2000. Øresundsbroen blev indviet. Og se her, der skal man bare fortsætte med stien, ikke? Ja. Så ikke lade sig forvirre. Det kunne være sjovt, hvis vi kom herind, hva? Hvor de er helt høje. Ja, der er ved at være god højde på nogle af dem, men ja. De må bare springe lidt ud. Åh, husk alle. Det blæser en helt pelikan. Ja, det er. Okay. Vi kommer til det næste. Vi møder et T-kryds igen, og det er rigtigt, det er nummer 60. Hvis du har vandskræk, så har du akrofobi eller hydrofobi. Akrofobi eller hydrofobi. Altså, jeg kan ikke lade være med at tænke hydro. Det lyder som lidt som noget. Altså, som noget vand, gør det ikke det? Hydro. Jo. Hydration på engelsk. Ja. Men akro, det kunne selvfølgelig også være sådan et akvarie. Ja. Hvordan står det stadig? Akrofobi. Akrofobi, ja. Eller. Fordi havde det været akro, A-G-R-O, så havde det været over i landbrug og sådan noget. Ting. Nå, okay. Så akrofobi. Jeg tror umiddelbart, vil jeg sige, det var hydrofobi. Og ja, men lad os prøve det. Lad os, skal vi gøre det? Lad os se, om det er hydrofobi, så vi går til højre. Vi prøver. Og så skal vi møde nummer 72, hvis vi altså... Prøv at se, hvor søde de der er. Det er min mor. De er simpelthen så kære. Der er et par små frøer her. Ja, det er så sødt. Det er så nogle af de ting, der ligger og slanger sig. Nogle af de ting, man rent faktisk kan møde undervejs i labyrinten. Så, ja. Så det er ikke bare en labyrint, det er også... Det er det nemlig. Der er også et par små oplevelser undervejs. Det er der nemlig. Og så, se, hvor godt det var hydrofobi. Fordi vi skulle møde nummer 72. Og vi kom til 72. Og så det næste hedder hvad? Det spørgsmål er, under hvilket navn kender man bedre filmfiguren Dr. Henry Jones Jr.? Er det Indiana Jones, eller er det Dr. Watson? Hvis vi kigger på navnet, ja. Hvor vil du mene, den lå tættest til? Altså nu tænkte jeg lige over det, og der står Jones i hans navn, så om det er Indiana Jones. Men jeg har faktisk aldrig set Indiana Jones, og jeg ved ikke, hvem det her er. Ved du det? Dr. Watson.
Der er vi over noget... Han lyder som superskurk, gør han ikke? Jo, men jeg tror, vi er over noget superheltefilm eller andet. Nå, okay. Men... Det må da være Indiana Jones, hva'? Skal vi ikke gætte på det? Jo. Vi prøver. Det tror jeg. Til venstre. Jamen ja. Du, så kører bare. Vi. Ja, spændende. Når man går herude i stierne, er der så... hvad hedder det? Udover frøer, hvad kan man ellers komme til at opleve? Uha, der er en stor, gammel hestevogn. Det var faktisk så sent som i går, der gik jeg en tur med min moster, hvor hun sagde, at det var dem, der aldrig kom ud. Det synes jeg var lidt skægt. Jamen, du var ved at fortælle omkring noget med en hestevogn, man også kunne opleve herude. Der ligger en gammel hestevogn et sted, lidt ind mod midten. Men ellers så har min moster, og især sådan på nogle af ruterne for børn, har hun placeret forskellige små pindsvin, man kan finde. Og de frøer, vi så, dem er der lidt flere af. Hvad er der ellers? Der er nogle forskellige sjove skilte, som viser, vi følger stien, som viser, at... Roskilde den vej og sådan. Der er lidt forskellige sjov, man ligesom kan gå på opdagelse i. Så ikke helt en quiz i en quiz, men lidt oplevelse samtidig. Ja, der er lidt oplevelse, og så har hun plantet forskellige, eller de har plantet forskellige blomster osv. Vi fandt jordbær, da vi gik i går, det var lidt sjovt. Hvordan de er kommet herud, det er et godt spørgsmål. Jordbærfrø, det kan komme langt med en fugl. Det er jo det. Vi er gået til nummer 5. Og vi er gået rigtigt, fordi nummer 5 er det næste spørgsmål, som er, hvilken planet kaldes den røde planet? Er det Saturn, eller er det Mars? Jeg ved godt den her. Det gør du. Ja, gør du også det? Ja, det gør jeg. Ja. Men lad os høre, hvad du har at sige. Det må jo være lidt være Mars. Tror du ikke det? Mænd er for Mars, kvinder for Venus. Er det noget, man siger? Det er gammel ordsprog, tror jeg. Okay. Vi gætter på det, Mars. Mænd er fra den røde planet, så. Skal vi, vi går til højre? Er det til højre? Det er til højre. Så er det den vej? Så er det den vej. Yes. Det er ikke så godt. Jeg kan godt være tenderende til at være lidt højre-venstre blind. Det er ikke det smarteste herude. En labyrint simpelthen. Så spørgsmålet er, har du tendens til at fare vildt? Det kan godt ske. Det skete på et tidspunkt, min mor og jeg, vi gik en rute, der blev til dels længere. Vi kom til nummer... 315. Og vi er gået rigtigt. Ja, den det er den næste, yes. Simpelthen. Som hedder, hvad foregår? Foregår ifølge ordsproget ikke så let. Forgår ikke så let. Det var hvad det. Forgår ikke så let? Ukrudt eller gammel kærlighed? Kender du den? Det gør jeg faktisk ikke. Gør du det? Ja, det gør jeg. Hvad forgår ikke så let? Lad mig spørge dig på den måde. Hvis du tager svarene og sætter ind før sætningen. Hvad lyder ukrudt så mest rigtigt? Forgår ikke så let. Gammel kærlighed forgår ikke så let. Hvad lyder mest rigtigt? Jamen, hvad er det, man siger om ukrudt? Er der ikke noget andet, man også siger om det? Jeg ved ikke lige, hvad det skulle være, men ukrudt er jo velkendt for at være det en pestilens for mange haveejere. Det ja. Er svært at komme ind med, ikke? Jo. Så du må skal... ikke blive ukrudtet? Jo, okay. Det kan godt være. Det tror jeg, du har ret i. Skal vi prøve? Til venstre. Hvad siger den? Den siger, vi skal til venstre. Vi går til venstre. Vi kører mod venstre. Men ellers, hvad der er, altså der er jo også forskellige bænke inde i labyrinten, så man kan sætte sig ned og spise noget madpakke eller få en kort hviler for benene. Så lidt til både børn og voksne, men også farmor og farfar og bedsteforældre og noget, hvis de er med ude. Ja, præcis. Så også, at man kan gøre det til en dagsudflugt, ikke? Ja. At det er hyggeligt. Men altså, der er jo faktisk rigtig mange ting, for der er også forskellige insekthoteller. Er det ikke insekthoteller? Og der står 4 alpakaer lidt længere nede her. Så de har også dyr, som man kan opleve? Altså de står ikke i labyrinten, men man kan se dem fra labyrinten. Okay. Ej, prøv at se, hvor fint. Der er nogen, der har sat dem her sammen. Der har simpelthen lavet en lille pilebue. Ja, simpelthen. Det er jo, kunne man sige, god mulighed for at gå videre med det eller sådan noget. Jeg tror godt, de kunne tænke sig at gøre det nogle steder, men her der er det da oplagt.
Ja. Hvem der lige har gjort det, det ved jeg faktisk ikke. Nej. Men vi er kommet, vi er kommet til det nummer. Hvad til nummer 8, og det er rigtigt. Du har simpelthen ret. Det er ukrudt, der ikke forgår så let. Ja. Hvad har vi så som det næste? Det er, hvor høj kan en giraf blive? 15, det er nok meter, tror du ikke? 15 meter eller hvad? 15 meter eller 5 meter? 15 meter til høj. Hvis du siger 5 meter, det er højt. Jeg tænkte, altså om der skal lige stå meter, tror jeg. Det skal vist lige ændres. Det klarer vi. Learning by doing. Præcis. 15 meter. Ej, den kan det ikke blive 15 meter. Det er da absurd højt. Altså, når du ser zoologisk have et eller andet sted, og de står og knasker oppe i toppen af træerne. Er det 15 meter op? Nej, det er det altså ikke. Er det det? Eller er det på højde med sådan en god klassisk villahus? Ja, det er det nok lidt mere. Jeg tror, når du lige sætter det i perspektiv, jeg tror, det er til højre. Jeg tror, det er 5 meter. Og det er den vej. Ikke? Eller hvad? Altså, vil du gerne sige 15? Jeg tror også på, det er 5 meter. Men hvis der havde stået 5 og 8, så havde det virkelig... Så kunne jeg godt måske være fristet til at sige 8 meter. Ja. Det ville være sådan en... Det kunne være, de kunne være begge. Ja. Udover insektbo og... Jeg skulle sige slanger, men... hvad der ellers er ude på sådan en mark. Hvad kan man ellers opleve, når man går rundt herude? Der er... Ja, altså de forskellige insektboer, og så er der sådan små ting gemt, som man kan få øje på. Ellers jeg står lige og tænker. Fordi et spørgsmål er, om jeg overhovedet har gået på alle stier endnu. Det kommer, vi er ude at gå, og min moster og onkel kender dem selvfølgelig fuldstændig. Men der er bare en masse små hyggelige ting, man kan gå, finurlige ting, man kan gå og få øje på. Som bare gør det lidt ekstra sjovt, at man kan se det. Og, ja, det er hyggelige ting. Imellem gåturene og snakke om spørgsmålene, så er der rent faktisk også lidt at se på herude. Mm-hmm. Ja, og jeg ved, at der bor nogle forskellige. Nogle gange så kommer sådan store huller, hvor at vi tænker, hvem bor her, hvem har lavet de huller? Hvor at på et tidspunkt havde min moster sat et skilt op, hvor der står, her bor grævlingen, fordi vi er helt sikre, de er meget sikre på, at det er en grævling, der bor der. Så det var også lidt sjovt, synes jeg. Men så det gør, at der er bare sådan en masse hyggelige ting at få øje på og snakke om. Ja. Mm-hmm. Nå, vi er kommet til nummer... 301. Yes. Existerer den på vores liste? Det gør den. Og der står her, hvilket parti forlod Margrethe Vestager i 2014 for at blive konkurrencekommissær? Konkurrencekommissær? Ja, konkurrencekommissær i EU. Ja, hun har jo gjort det godt som konkurrencekommissær. Der er jo... hun har jo været efter nogle af de store firmaer, særligt sådan noget som Apple eksempelvis har fået kæmpe bøder for ikke at holde sig til de europæiske lovgivninger og sådan ting. Sådan. Så det giver jo også, når man får sådan et spørgsmål, anledning til at snakke om de forskellige emner og spørgsmål. Ja, hvem er det? Ja, hvad har hun lavet? Helt sikkert. Jamen, ved du, hvilket parti? Hvad har parti? Vi? Vi har Radikale Venstre. Eller Centrumdemokraterne. Centrumdemokraterne? Ja. Hvad har jeg skrællet på dem for? Nej. Jeg har altså heller ikke hørt om Centrumdemokraterne før. Men man kalder jo også de radikale for en lille anden ting. De radikale en gang imellem. Nå, gør man det? Nogle gange gør man, når der kommer til politik. Monique, det kunne passe meget godt på en Margrethe Vestager i noget konkurrence-halløj. Ja, det Radikale Venstre. Ja, man er en lille smule gal over reglerne, som det er, så der skal ændres på tingene. Så skal vi gøre det? Skal vi gætte på det radikale? Mm, hvad, gå til venstre. Venstre eller højre? Vi skal til venstre. Vi prøver venstre. Vi prøver venstre. Kommer simpelthen rundt her, så ser, hvad det er for noget. Præcis. Hvad hedder det? Når nu man har sådan en kæmpe stor labyrint og så videre, der går noget, noget pasning og plejning til også og sådan nogle ting. Yeah. Hvad gør I i den forbindelse? Der er simpelthen nogen, der render og hygger sig herude. Nå, er det mennesker? Altså, hvad er det for en fugl? Som fugl? Det kan også være... Det kan godt være, det var en mennesker. Eller er det hegnet i vinden eller noget inden? Det lød sjovt. Er det... Det finder vi ud af. Ja. Jamen, det er faktisk, altså græsset her i stierne bliver selvfølgelig slået. Men jeg ved, at der bliver plantet en masse inde i de forskellige steder, hvor det bare skal få lov til at stå lidt vildt og lidt råt. Altså få lov til at vokse, som,
naturens gang nu engang er, ikke? Så det er faktisk lidt over at vokse som ukrudt, som vi havde før? Ja, yeah. Ja. Yeah. Altså, jeg ved, at der bliver plantet forskellige sådan, altså noget, som også gerne skulle sprede sig. Det bliver fint og flot derinde, men også, at det bliver lidt tæt. Så det bliver der ligesom passet en masse om. Så det bliver lidt mere indlukket? Mm. Ja, helt sikkert. Vi er kommet op til vejen, faktisk. Ja. Og vi har nummer 314. Og vi er gået rigtigt. Er vi det? Yes, det er vi. Fordi det er den næste på, listen. På listen. Og det er, hvad kaldes en fugl, der søger mod varmere forhold om vinteren? En trækfugl? Eller en charterfugl? En charterfugl! Den skal simpelthen på charterferie. En charterfugl. Jeg tror ikke, det er et udtryk. Jeg ved ikke om jeg er en charterfugl. Altså. Det kan man jo godt kalde for folk, som tager på charterferie. Kalde dem for charterfugle, mand. De er stadig fuglene, som trækker sig. Ja, altså det har jeg ikke hørt før, men jeg ved heller ikke, hvad en trækfugl er. Gør du det? Ja. Nå, okay. Hvis man kigger på to valgmuligheder, så vil jeg så sige, at charterfuglen er nok ikke... Den vil jeg sige, den udelukker det, så jeg vil sige, det er en trækfugl, for den trækker sydover på vinteren. Den trækker simpelthen? Den flyver ikke bare? Den flyver jo, men... Man siger, trækker? Den trækker simpelthen. Okay. Trækker ned sydpå. Ej, hvor sjovt. Jamen, så skal vi til venstre. Så går vi til venstre. Så skal vi til venstre. Ja. Skal vi se? Vi møder det faktisk allerede her. Gør vi det? Det var ikke for... Vi er gået forkert. Er vi gået forkert? Nej. Det var sjovt. Det var en charterfugl. Det var en charterfugl. Nej, det var dårligt. Nej, det var en trækfugl. Vi har nummer 15 som det næste. Ja, og det er et spørgsmål, der siger, hvor højt er skovtårnet i Rønnede? Rønnede? Ja, Rønnede, det er Rønnede. Nede på midt Sydsjælland. Okay. Det der store skovtårn, man har set billeder af, der den ja. Spiralen deroppe. Altså, jeg er lidt ked af, at jeg føler slet ikke, at jeg kender nogen af de her svar. Sådan, nu har jeg dig med, ikke, på tur og skole. Men så får du ligesom førstehånds... Jamen, jeg lærer jo så meget, jamen, det er rigtigt. Så det er skovsovn. Har du besøgt det? Jeg har ikke fået lov at besøge det endnu. Kender nogen, der har, men jeg har kørt forbi den. Det er den der... Spiralen, nemlig, okay. Som man kan gå op i. Ja. Men hvad står der? Hvor høj den er? Ja, 45 meter eller 60. Hvad vil du skyde på? Jeg synes, 60 lyder meget højt, men det kan godt være. Altså, jeg vil nok sige 45, men... Umiddelbart vil jeg også sige... Nu flyver jeg en gang med dronen, og har også herude været fløjet over området, som vi også kan komme til at se i optagelserne. Men... Og 60 meter, når du har sådan en, virker jo ikke meget. Men igen, når du står op og kigger ned, så virker det altid højt. Puha, det skal ikke bagom. Så 45 meter, synes jeg også, jeg har hørt læst om de 45 meter. Ja, det virker som en så sådan... Jeg ved ikke med sikkerhed, men 45 meter vil være mit bud. Skal vi gå til venstre og sige 45 meter? Lad os prøve det. Yes. Se om vi har fået vi prøver. Det rigtigt. Vi går med 45 meter. Hvad hedder det, Amalie? Når nu det bliver lidt mere sommer og sommerferie kommer for alvor i gang, ja, det bliver og dejligt. Soler og alt muligt for fred. Hvad forventer I af besøgstallet herude og sådan nogle ting? Altså jeg tror, at vi synes, vi har været meget overvældet over, hvor mange mennesker, der har været interesseret i det og godt kunne tænke sig at komme herud. Ja. Så allerede nu her, synes vi jo, at det er jo fantastisk og lidt vildt også. Så der har været god respons på den side? Ja, meget. Men jeg tror, altså det bliver jo super dejligt, når foråret får lidt mere hold i pilene, og de vokser lidt tættere. Men hvad det hedder her til sommerferien, så må det ikke, om der kommer ret meget gang i den. Altså der er jo meget liv heroppe i Gilleleje i løbet af sommeren. Så jeg tænker da, at vi skal være et par stykker på, i hvert fald nede i... Det er ikke sådan noget, man kan tage ene person og stå med? Ej, det må vi jo lidt se, men det tegner det ikke på, som det er lige nu i hvert fald. Ja. Så jeg kommer også ned og skal hjælpe en del af sommerferien. Det, jeg tror, vi bliver nødt til lige at hjælpe os lidt ad. Ja, det tror jeg. Hvor mange er I sådan om at passe herude? Vi er jo... Altså, det er meget familien lige nu.
som hjælper. Og vi må jo se, det må blive en vurderingssag, om man skal, altså om der er brug for at få ansat forskellige, der også kan komme. Fordi hvis det fortsætter sådan... Nu blæser vores skilt simpelthen også på min telefon. Her. Okay, det blæser lidt. Ja, det har ikke været lige heldig med det. Nej, sådan er det. Nu kom jeg helt væk fra, hvad jeg var ved at sige. Det var omkring eventuelle ansatte. Nå ja, altså vi er lige nu, så er det meget min moster og jeg, og min mor hjælper også en del, og så begge mine fætre og deres kærester. Så vi er ret mange hænder til, men det kræver selvfølgelig lige lidt planlægning og koordinering. Men så indtil videre lige nu, så er det meget familien, der står på med ja, og klar til at hjælpe. Ja. Vi kom til T-kryds. Vi fik nummer... Ja, nummer 18. Det er simpelthen rigtigt. Den passer. Og spørgsmålet hedder, hvilken sjællandsk fjord er Lammefjorden og Holbæk Fjord en del af? Hvilken sjællandsk fjord er med siger Lammefjorden? Lammefjorden og Holbæk Fjord en del af. Er det Isefjord eller Roskilde Fjord? Holbæk ligger jo derude ved Roskilde. Ja, Holbæk ligger lidt bedst for Roskilde. Ja. Jeg har aldrig hørt om Isefjord. Isefjorden. Så nu kommer jeg på en prøve, fordi... Ja. Isefjorden, hvor fanden er nu den ligger? Ja. Så jeg sætter lidt min lid til dig lige her. Det må jeg være ærlig at sige. Du sætter mig simpelthen på spottet her. Ja, fuldstændig. Altså det er... Den går ned fra op, hvad hedder det, mellem Frederiks Værk og Hundested. Deroppe, den starter. Ja, okay. Og går ned af. Den kommer ned blandt andet til Vikingemuseet nede i Roskilde. Gør den det? Ja, gør den. Det er jo dernede fra, når de sætter vikingeskibene ud, så kommer den ud den vej. Og det er jo Roskilde Fjord, men ja. Om der er åbent den vej ned, ved jeg faktisk ikke. Ved du, hvor Lammefjorden ligger henne af? Det må jeg aldrig indrømme. Lammefjorden har jeg ikke hørt om. Det er nok ikke lige der, jeg har fulgt allermest med i geografi, må jeg indrømme. Men, men mit umiddelbare bud vil være Roskilde Fjorden. Ja, det synes jeg er et meget kompetent svar. Jeg synes, vi skal gå med det. Hvad skal vi så? Højre vi skal til højre. Vi skal til højre. Vi prøver en højre. Vi går til højre. Og vi ser Roskilde Fjorden. Nu må vi se. Se, her kan man jo godt blive lidt sådan uha. Hvor skulle vi gå hen, ikke? Ja. Men der er det bare vigtigt, at man ser, at man skal følge stien. Så du skal følge stien sådan lige ud her? Præcis. Man skal bare altid følge stien. Så det er så ikke, den går jo ikke sådan her. Så man skal bare blive ved med at være på stien. Okay, så vi skal lige ud simpelthen. Ja, præcis. Yes. Hvad hedder det? Nu er vi jo, som nævnt, en quizfamilie og sådan nogle ting. Mm-hmm. De spørgsmål her, vi render ind i, hvordan er I kommet på dem? Altså, det er altså lidt min moster, der er simpelthen så god og så kreativ. Det er meget hende, der har lavet i hvert fald et udkast, og så har vi... Så familien kaldte her op til frokost og quiz, og så ville vi skulle gå igennem dem på den måde. Ikke? Ja. Men det er altså min moster, der er skarp der og har udviklet dem. Så det er ikke spørgsmål, I har fået andre steder fra, andet end det, nogen I selv har fundet på? Ja, altså uden du lige må holde mig helt op på det, så er jeg ret sikker på, at det er noget, min moster har lavet. Ikke? Ja. Ja. Det, det føler jeg. Vi op til en bæk og en skraldespand her, som, ja, vi gør så. Som nævnt, at der også var. Hvad gør vi her? Fordi jeg ser ikke noget nummer. Det er sgu da et meget godt spørgsmål. Hvad så gør vi her? Et eller andet sted. Jeg tænker, at som den går hen her, så stopper vi her. Men den drejer så rundt her. Eller hvad gør vi? Fordi jeg tænker, at den her anden her, den er tværgående. Kan du se, hvad der står dernede? Nej, det kan jeg dog ikke. Skal vi prøve at gå ned og se, hvad der står? Ja, lad os gætte på det her. Så jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Men ved du hvad, det må altså være der. Det må det. Det føler jeg mig faktisk ret overbevist om. Du er sikker på, at det er den anden rundt? Ja, det føler jeg faktisk. Fordi man skal følge stien, og stien går sådan der. Hvordan siger du?
Altså, man skal følge stien, vi kom herop fra, ikke? Ja. Altså, man, der er jo... Så det er lidt ligesom som en skarp kurve, faktisk? Ja, det tror jeg. Jeg tror faktisk, det er en meget skarp kurve. Ja. Jamen, ved du hvad? Vi prøver at følge den rundt, og så ser vi, ja, hvad vi kommer ned til. Det tror jeg. Jeg føler mig overbevist. Nu spurgte jeg din moster før, hvordan med hendes yndlingskategori. Hvad er din personlige? Jeg synes, at den med verdenshistorie er rigtig sjov. Og det er jo fordi, jeg selv synes, at det er mega sjovt at nørde lidt omkring. Så den synes jeg er super skæg, og den har jeg været ude på et par gange. Og skal vi se? Vi kommer hen til nummer... Står der 37. Stemmer den med den næste? Det er forkert. Det er forkert simpelthen. Jamen, så har vi da fundet ud af, hvordan kurven den hænger sammen. Ja, tror jeg. Det er forkert. Så må vi tilbage igen. Jamen, vi må tilbage til udgangspunktet, og så gå den anden vej, end hvad vi gjorde. Hvad hedder det? De forskellige kategorier, der er. Mm. Hvor vil du mene, altså både for børnene med de nemme, som de vil have nemt at svare på. Mm. Selvfølgelig, nogle af spørgsmålene kan også være en udfordring for os voksne. men også sådan sværhedsgraden, hvad vil du mene er den sværeste? Har I sådan en, der er rigtig svær for dem, der mener, de har virkelig meget mellem ørerne? i stedet for, det sådan er i sværhedsgrad, så er det mere i... altså i kategorier, det er ligesom, jeg synes, det er ikke, at der ligger sværhedsgrad i de forskellige, det er mere, at så er der kategorier omkring verdenshistorie eller Danmarks historie, så hvis man synes, man er skrab, altså jeg synes, at det er ret skrab, at kunne tage sådan en Danmarks historie, altså lige køre den igennem, men det er ikke i sværhedsgrad, i hvert fald ikke endnu, det er ikke, og vi er gået rigtigt. Er vi det? Vi kom til nummer 22. 22. Hvad siger nummer 22 så? Den siger, hvad betyder det bornholmske ord? Gylkat. Gylkat? Gylkat. Betyder det huskat eller pindsvin? En gylkat. En gylkat. Det er et godt spørgsmål. En gylkat. Gylkat. Jeg har lyst til at sige, at det er et pindsvin, men det ved jeg ikke, hvorfor. Ja, tror jeg faktisk også. Ja, det er en vildkat. Tænker man bare almindelig huskat? Ja, vil man så sige vildkat? Det ved jeg ikke. Det er en vildkat. Jeg tror, det er sådan en af de der sjove, hvor at der ligger et svarmulighed, sådan, så man tænker, at det er da bare sådan en, hvor den godt kan være lidt tricky. Så jeg tror, det er pindsvin. Jeg tror også, det er pindsvin. Det ved jeg ikke. Det føler jeg mig faktisk ret sikker på. Så vi skal til højre. Så går vi til højre. Det var sådan, det var. Yes, det var sådan, det var. Vi siger simpelthen pindsvin. Ja. Og vi skulle ikke gå så... Ej, det var rigtigt. Var det det? Så har vi lært det. Vi har nået til nummer 23, så. 23. Nu er der jo ikke, kan man sige, rækkefølge i tallene på sådan en quiz her. Hvordan kan det være? Det er jo også for at få tingene til at hænge sammen. Ja, det er for at få tingene til at hænge sammen. Det er min moster og onkel, der har tegnet på et millimeter papir, og så ligesom sat, og så lavet ruter, ikke? Så for hvert T-kryds, de kom til, så har de talt op med vandnummer og sådan ting? Ja, altså, jeg blev bare kaldt herop, og så stod vi med sådan en kæmpe lineal, og noget sådan hvid maling af en eller anden form. Det var ikke maling, det var noget hvid farve. Og så blev der ligesom lavet ruter, man kunne gå og plante pil ved. Så altså, hvordan det lige... Er kommet i stand. Ja, og faktisk blev altså et faktisk system, at vi ikke kom til at altså, plante pil inde i en af gangene. Det er jo faktisk ret imponerende. Det, ja. Det kræver lidt et overblik, tror jeg. Som sagt, vi kom til 23. Hvad siger du, den er? Hvor mange medlemmer er der i Folketinget? Er der 185, eller er der 179? Begge dele er jo ulige, som jeg også ville mene, der burde være, hvis man skal have noget, der falder enten den ene eller den anden side. Ja. For ellers så havde det været 50-50. Det kan man ikke rigtig bruge til noget. Nej. Men du siger 185 eller 179? Mm.
Jeg ved det godt. Hvis jeg skal være lidt. Jamen, så lad os da prøve at høre, hvad. Ej, det er jo rigtig ærgerligt, hvis det ikke er rigtigt. Men jeg vil sige, der er 179. Jeg vil sige, at vi havde nok været enige på den, for jeg tror også, det ville være mit bud. Ja, okay. Det er godt. Så hvad skal vi så? Vi skal til højre. Vi fortsætter til højre så. Yes. Udover, hvad kan man sige, en labyrint, så har vi også set, at der er fodbold, golf og andre sjove, spændende aktiviteter, andet end bare almindelig lejeland eller et eller andet hops for turisterne. Vi kan spørge, undskyld, det er ikke for at se, hvor sød. Der er et lille hus. Det er sikkert, jeg tror, der bor nogle ænder. Der er altså ænder, simpelthen. Ikke rigtige ænder, men nogle sådan træænder. Ah, okay, ja. Ja, fordi ellers havde det jo været meget spændende, hvis der faktisk havde været lidt liv. Ja, jeg tror ikke, det rigtige ender. Det er, vi må nøjes med bier og sommerfugle. Er der ellers fugleliv og andet liv herude? Ja, for søren. Det er der. Jeg gik i går aftes, og så lige pludselig så... hedder det en agerhøn? Nej. Agerhøns. Jeg ved det faktisk ikke. Jo, altså sådan nogle... sådan lidt små fugle. Sådan, der ser en sjov lyd. Jeg er ikke lige sikker på, hvor vi er henne. Ej, jeg havde håbet, jeg havde haft dig lige der. Det var ikke en charterfugl. Det var ikke en charterfugl. Charmefugl måske. Ja. Der fløj. Der er alt muligt forskellige fugleliv herude. Det er så hyggeligt. Ja. Og mange sommerfugle og sådan. Ja. Men for at vende tilbage til det. Der er begyndt at være nogle forskellige sværdigheder, som det jo hedder, herop. Aktiviteter i hvert fald. Præcis, og det er jo også en af de ting, som nu ser jeg også, at ideen opstod i coronaperioden. Mm. Det var en af de mange ting, man oplevede i coronaperioden. Det var det, at folk de begyndte at komme ud og være aktive, fordi de kunne komme på ferie og mange andre ting. Ja. Og så skulle de have noget andet at lave. Der er sådan noget som en labyrint, når man er i sommerhus. Det er jo en genial ting til at få tiden til at gå i hvert fald den dag. Eller for dem, der virkelig er nørdet, måske ligefrem kommer forbi flere dage i træk. Mm. Hvad er din personlige favorit ved labyrinten? Hvad er din yndlingsting ved det? Ved at være her? Både som koncept, men også som familiemedlem til at drive det, ikke? Jo. Jeg personligt synes, at de er mega seje, min moster og onkel, for at have på en eller anden måde også inviteret så mange mennesker ind i deres form for baghave. Det er en meget stor baghave, men at de vil skabe alt det her. Og jeg elsker at være her, jeg elsker at kunne hjælpe til, fordi der er også brug for det, men også bare kunne være sammen med min familie, og at vi ligesom har det her sammen, det er bare mega hyggeligt. Nu er jeg, som du også siger, en stor baghave. Hvor stor er det helt præcis, det egentlig er? Jamen, jeg mener, at min moster, vi talte faktisk om det i går, og hun sagde, at det er omkring 5 hektar. Ja. Ja. Har hun sagt det samme til dig? Fordi at... Hvis jeg husker rigtigt, så var det 10 hektar eller 5 tønder land. Åh nej, det må du jo ikke sige til mig, jeg ved. men om det er rigtigt... Du må ikke holde mig op på det. Jeg tror, det er 5 hektar. Ja. Altså, det føler jeg har hørt. Men lige den, det er altså ikke... Lad os prøve et sidste spørgsmål. Ja, du må faktisk tjekke mig. Om hvad vi rent faktisk har. Vi har nummer 44. Yes, og det er rigtigt. Hvad siger nummer 44 så? I hvilken by kan man sidde på den spanske trappe? I hvilken by kan man sidde på den spanske trappe? Ja. Er det Madrid, eller er det Rom? Altså, nu ligger Rom jo så i Italien. Ja, det skulle jeg også mene. Men vi har jo også den røde plads i København. Og det er jo en reference til Moskva. Ja. Er det ikke? Jo, den røde plads er jo, hvis du snakker om det internationale, så er det den røde plads i Moskva. Ja, præcis, ikke? Okay. Og det er jo noget med både bygningerne og væggene og murene og alt der, og brolægning og alt der så, rødt. Jeg vil bare ikke udelukke, men kan godt have en spansk trappe i Rom. Det er jo sådan, som hvis du tager frihedsgudinden, vidste du faktisk, at der findes to? De har en lille bitte en, ikke? I Frankrig. Præcis. Det var noget med, at de donerede den store frihedsgudinde til New York som en form for fredsgave. Ja, og de fik Eiffeltårnet.
Ja, lige præcis. Og så hvad hedder det, var der noget med, at de selv har en lille stående derhjemme også? Ja, det har jeg godt hørt noget om, ja. Men en spansk trappe? Spansk trappe. Den kunne da godt være i Italien. Skal spansk trappe liggende i Italien? Skal vi ikke prøve at sige, at den ligger i Rom? Så prøver vi. Jamen lad os gætte på, at italienerne har fået en bid af Spanien. Hvad skal vi? Undskyld, vi skal til højre. Jamen vi prøver til højre så. Ja. Og så vil jeg gerne have for at se. Nu kan vi... Ej, det var et Annebo. Det var et Annebo, vi kommer hen til. Nå. Lad os se. Hvor er de søde. Ja. Der står simpelthen også lige fra navn på derinde. Annebo. Det er så sødt. Nå, skal vi se. Vi kommer frem til T-kryds, og det hedder nummer 28. Står den på listen? Det var rigtigt! Var det rigtigt? Der står der 28 her. Ja. Jamen, kan det være rigtigt? Kan det virkelig være rigtigt, at den spanske trappe ligger i Rom? Det kan det nok godt. Så de har fået en bid af Spanien. Dejligt. Okay. Ja, fordi okay, spanske trappe ligger i Madrid, Madrid ligger i Spanien. Den havde jo ligget til højbenen, så den ja, det havde bare været en trappe. Det er det. Så den er jo en lidt tricky ting, og det er jo... Det havde ikke været den spanske trappe, det havde bare været trappen. Præcis. Dem er der også et par stykker af. Men ja, okay. Nå. Men ja, så blev vi da i hvert fald så meget klogere. Ja, nice. Ja. Men jeg tænker, skal vi ikke lade den stå her, og så lade folk prøve at komme forbi og opleve, hvad det rent faktisk er for noget selv, og se, hvad det er for nogle spørgsmål, de har. Helt sikkert. Fordi der er jo den fortsætter. Del, yes. Den du tog her, hvor mange spørgsmål er der på den i alt? Det er den på en kilometer, så omkring de 40 spørgsmål. Nu siger du en kilometer. Ja. Er det en kort eller lang rute? Det er en af de kortere ruter. Altså, men det kommer jo alt sammen an på. Lad os sige, hvis det her har været forkert, så er vi nødt til at gå tilbage. Så det er jo en cirka kilometer. Så antallet, eller hvad hedder det, størrelsen på ruten, er vurderet ud fra, at man svarer rigtigt hele tiden. Ja. Så svarer man forkert, bliver den faktisk længere. Det gør den. Ja. Nu siger du, den kortere end en kilometer. Hvad er det længste, man kan komme ud på? Kan vi kigge på det, når vi kommer op til... til huset igen, fordi så kan vi lige se, for jeg tror umiddelbart, det er en af sportruterne, som er på 4 km. Ja, jamen det lyder spændende. Ja. Så må vi jo håbe på, at I får nogle glade gæster ind over sommeren. Ja, nej, det håber vi. Når pigen er meget ud. Ja, det bliver så hyggeligt. Jeg synes virkelig, folk har været virkelig imødekommende og positive omkring det hele, så det er dejligt. Det giver også mere blod på tanden. Hvis du skulle efterlade folk med en lille sidste ting, sådan gode råd eller et eller andet omkring derude, hvad skulle det være? Altså gode råd til labyrinten eller til livet som generelt? Nej, men også til oplevelsen herude. Jeg synes, at der er jo en masse bord og bænke, og også lidt bænke i løbet af inde i labyrinten, så jeg synes, man skal tage noget dejligt frokost med, tage nogle snacks med. Og så kan man købe lidt slik og sodavand op i kiosken, men tage noget frokost med, tage noget godt selskab med, og så komme ud og hygge jer. Og hvis det blæser lidt, så tage noget varmt tøj med, fordi det er dejligt bare at gå herude. Og så det er en oplevelse, man skal bruge noget god tid på i hvert fald? Ja, det synes jeg. Man skal ikke sige, at vi har en time, og så planlægger at køre forbi. Det kan man også, men jeg synes, det er hyggeligt, at man kan lave et lidt større sådan, en tur ud af det. Så en decideret dagstur? Ja, hvorfor ikke? Ja, jamen, Malik, jeg vil sige tak for en rundvisning i labyrinten. Og selv så, tak. Må vi håbe, at når folk de kommer forbi, at de også kan finde ud igen. Jamen, jeg skulle lige sige, hvordan kommer vi ud? Jamen, det må vi jo Vi må finde vores vej. Ja. Malik, tak for det. Selv tak.